kan se sådan lidt af mig. Sådan, ja. Nej, sgu da. Det ser da flot ud. Det ser flot ud. Carla, hun har mødt dronningen i dag. Hvordan det? Har hun stalket hende? Nej, hun har sgu da ikke stalket hende. Man kan sgu aldrig vide med Carla. Hun er lidt en stalker. Ej, det er hun altså ikke. Og ligesom nede på Østerbrogade her, ikke? Vi var ude at gå. Ja. Og hun kommer med en joggingtøj og bare sådan spotter os for langt afstand og sådan hej, og sådan råber efter os og... Tror du, hun havde stalket os der? Ja, altså... Jesus Christ. Hun er ude at løbe, ikke? Løbe rundt i kvarteret for at finde os. Det er ikke engang løgn. Det kunne hun faktisk godt finde på. Hun er lidt freak. Helt vildt. Hun er en mega freak. Men jeg synes bare sådan, jeg ved ikke, jeg tror bare det er sådan... Men vi har også prøvet at undgå hende, ikke? Så det er jo, altså... Ja, så Men det er jo også også det klart, at hun altså, så løber rundt, ikke? Og er forvirret, ikke? Jo, men jeg synes også bare, men jeg tænker også bare sådan, en af grundene til, at vi har undgået hende der, så det er jo også lidt hendes uheldige valg i tøj, ikke? Jo. Helt vildt meget. Altså, Ej, jeg ved ikke, det hvad der der skete. joggingtøj, det var færdigt med de der trompetbokser. Nej, det var pinligt, skat. Altså. Og så dig, som er så høflig, som snakker til, Ja, det var ja. bare sådan, nej, nu går vi. Eller Ja, sådan, og lavede, altså call you og sådan noget, ikke? Eller call me. Ja, Ja, det er sådan, ja. nej. Never gonna happen, altså. Virkelig. Se som med hun sikkert står på dronningen i det samme outfit. Ja, det har hun garanteret. Hun har løbet rundt det på dronningen. Hun har totalt løbet rundt. Ja. Og hun bare løbet sådan frem og tilbage på Amalienborg Slotsplads rundt og rytterstatuen. Til dronningen kommer ud og siger, nu går du. Og så siger hun, jeg har mødt dronningen. Ja. Du der, nu har jeg set på det her i 3 timer, ikke? Jeg gider ikke mere. Du der, nu har jeg set på det her i 3 timer. Nu må det være nok. Nu må det være nok. Ved du ikke, at jeg er dronning, jeg har brug for lidt fred? Og jeg har brug for det mindste, at folk er nogenlunde ordentligt klædt på i mit nærvær. Præcis. Gå hjem og skift. Præcis. Gå hjem og skift. Kom tilbage. Kom tilbage, når du gør det i 12 cm Louboutin-stiletter. Så må hun godt komme tilbage. Og må hun gøre det rundt. Og en battlekjole. Ej, men hun er helt sikkert mit dronning, det der åndssvage tøj, altså. Helt vildt. Nej. Hvis dronningen finder ud af, at vi kender hende, ikke? Så er det slut nytårskur. Så er det fucking slut nytårskur hos dronningen. Det er det, det siger jeg dig. Ej, Så kommer vi ikke ned mere. Ej, det mener du ikke? Jo. Ej. Ja, men altså hun er meget sådan, altså... Association, det betyder meget, ikke? Hvem ses man med, hvem ses man ikke med? Du kan jo se, hvem hun vælger at invitere, ikke? Og hvem hun vælger at have på hendes gæsteliste, og hvem... Der er jo også nogle mennesker, hun ser, som ikke er offentligt, hun ser, som er sådan lidt... Det meste at være i privaten, ikke? Fordi rygte betyder meget, ikke? Og det der tøj der, det er klart. Det er altså ikke helt godt. Nej. Men jeg vil også forstå det, eller sådan lidt, hvor hun har... Ja, men vi bliver nødt til at stoppe, så. Ja. Altså med at se hende. Vi unfriender hende med det samme. Nej. Carla hvad? Carla? Vi kender hende ikke. Hvad? Vi kender hende ikke. Never heard. Altså, hvis hun hedder Clara, så kender vi hende. Clara? Never. Jeg kender en, der hedder Clara. Er det, du mener? Ja, jeg kender også en, der hedder Clara, men ikke Carla. Carla. Dronning, ligesom vi ses til nytår. See you. Vi ses deres majestæt. Vi glæder os rigtig meget. Vi glæder os rigtig meget, og vi har allerede købt kjoler. Matchende kjoler, skat. Og vi kender ikke nogen, der hedder Carla. Carla, hvad snakker du om, Carla? Vi kender ikke nogen, der hedder Carla. Det gør vi ikke. Nej, men hvorfor snakker du om Carla? Altså, det ved jeg ikke. Bare sådan for en sikkerheds skyld. Hvem er det? For en sikkerheds skyld, så kender vi ikke nogen, der hedder Carla. Jeg kender i hvert fald ikke nogen. Nej. Carla, nej, okay. Åh, Gud. Nej,
Og slet ikke i sorte trompetbukser og hvid t-shirt. Ej, hende kender vi i hvert fald ikke. Ej, nej. Mm-mm. Godt, men vi ses, ikke? Vi ses, Jeres Majestæt. Ja, det gør vi. Hej. Hej.